Constance Ring er en nytænkende og utraditionel kvinde, der er gift med en ældre mand, der hedder Edvard Ring. Parret bor i Kristiania i Norge, men Constance er ulykkelig i sit ægteskab. Af denne grund ignorerer hun ofte sin mand og danser med andre mænd til deres mange middagsselskaber. Edvard Ring vælger at være sin kone utro med tjenestepigen Alette, der bliver gravid. Senere får Alette dog en spontan abort, og barnet dør. Constance finder ud af dette og vil skilles, men efter at tale med både sin ældre tante og veninde Marie, bliver hun i ægteskabet. Begge fraråder hende at blive skilt. På vej hjem fra en forretningsrejse dør Ring i et uvejr. Constance bliver fattig, og efter Rings død beslutter hun sig for at blive gift med Lork, der i flere år har gjort kur til hende. Forholdet mellem dem er ikke godt i starten, da de begge er lykkelige, og Constance er vildt forelsket i Lork. Men Lork bliver syg, og en dag modtager Constance et brev, der er ment til Lork. Med forbløffelse opdager hun, at Lork har gjort en anden kvinde gravid, og dette barn er nu dødt. Efter denne besked er kærligheden borte, og Constance får et forhold til Meyer, og hun beslutter sig for at være utro med ham. Hun fortryder sin beslutning, og hun tager tilbage for at komme sammen med Lork igen. Til sin ulykkelighed opdager hun, at Lork er sammen med sin ekskæreste Christine. Constance tager derhen og er utro med Meyer, og bagefter tager hun hjem og begår selvmord. Amalie Skram er en norsk forfatter, der levede fra 1846 til 1905. Hun blev som 18-årig gift med en 9 år ældre mand, som hun fik 2 sønner med. Efter 13 år i et ulykkeligt ægteskab begærede hun skilsmisse fra sin mand og flyttede til Kristiania. Her begyndte hun at skrive. I denne by finder Constance Ring også sted. Hun blev senere gift med en dansker, som hun fik en datter med. Senere igen får hun psykiske problemer, og hun bliver indlagt. Efter indlæggelsen bliver hun skilt fra sin anden mand. Amalie Skram er forfatter til mange bøger om blandt andet ægteskab og forholdet mellem kønnene. Constance Ring var hendes debutroman. Den er fra 1885. Constance Ring er hovedpersonen i vores roman. Efter at have indgået i et ægteskab med Ring, bliver hun ulykkelig. Hendes mand er 16 år ældre end hende. Hun kommer ikke fra en velhavende familie, men hun er smuk og får derfor Ring til mand. Constance er ikke lykkelig som hustru og savner sit hjem og sine vante omgivelser. Constance Ring er over for sin mand meget stille, og hun bryder sig ikke om at være i ægteskabet. Hun elsker derimod at være til selskabsfester, hvor andre mænd altid er omkring hende, fordi hun er så livlig og spreder glæde. I starten af bogen føler Constance Ring sig barnlig og forurettet. Hun synes selv, at hendes store synd i livet har været at være egoist. Constance Ring er en kvinde, der er nytænkende og som tager de gamle forestillinger om ægteskab op til debat. Til slut i bogen ender Constance Ring med at tage sit eget liv. Edvard Ring er Constance Rings første mand, der er 16 år ældre end hende. På side 10 ses det, at han er en ungkarl, der godt kan lide at more sig med andre kvinder. Samtidig har han dog også samvittighedsnag, når han vågner næste morgen. På side 13 ses det, at han er stolt over sin kone, der er en smuk og eftertragtet kvinde. Alligevel ender han med at være utro med tjenestepigen Alette på side 87. Ring dør i en skibsulykke på vej hjem fra Sverige, og dette ses på side 165. Niels Lork er en mandlig læge, der er nogle år ældre end Constance. På side 24 finder man for første gang ud af, at Lork kan lide Constance, og på side 78 erklærer han sin kærlighed til hende. På side 207 finder man ud af, at Lork tidligere har været sammen med en, der hedder Christine, og at de har et barn sammen, der desværre er afgået ved døden. På side 268-269 er Lork Constance utro med Christine, kvinden han har et afdødt barn med. Harald Meyer er en ung mand på alder med Constance Ring. Han har siden han var 19 år været forelsket i hende, hvilket ses på side 47. På side 30 ses det også, hvordan han tilbeder Constance Ring.
På side 73 lykkes det Maja at kysse Konstance på kinden, uden at hun gør modstand. Han er gode venner med både Niels Lorck og Edvard Ring. Men til slut ses det også, at han på trods af sin forelskelse i Konstance, har et forhold til Emma. Udover de 3 mænd i Konstances liv, er der også kendskab til veninden Marie og hendes mand, hr. Hansen. Derudover hører man også om Konstances mor, fru Blom, og hendes tante, fru Vøgel. Fru Vøgel bor også i Christiania. Konstances vennekreds er meget traditionel. Hendes tante har dog været separeret fra sin mand, som hun så senere kom tilbage sammen med. Hendes mor besøger hende og Ring i en måned, og her tager hun flere gange Rings parti, når Konstance opfører sig koldt og ignorerer sin mand. Hendes veninde Marie, der selv er gift, fraråder hende også at blive skilt, ligesom tanten, der gør det klart for Konstance, at en kvinde ikke kan klare sig selv i samfundet uden en mand. I modsætning til denne del af Konstances vennekreds, står de 2 mænd, Meyer og Lorck, der begge er mindre traditionelle. Blandt andet indgår de 2 og Konstance i en diskussion af ægteskabet på side 56. Amalie Skram har i 4 romaner skildret ægteskabet set fra kvindens side, blandt andet i Konstance Ring. Denne roman har flere træk, der kan relateres til hendes eget privatliv. Selv blev Amalie Skram gift med en ældre mand, og hun levede i et ægteskab, som hun var ulykkelig i. Det samme gør sig gældende for Konstance Ring, der er gift med den 16 år ældre Edvard Ring. På side 6 ses det både, at Konstance ægter en ældre mand, men også hvordan ægteskabet forandrer hende og gør hende ulykkelig. Der står: Ring var 16 år ældre end den unge pige, han havde ægtet. Hvorledes det gik til, at hun gav ham fortrinnet, er ikke så let at sige, hvis det ikke var fordi hun lod sig lede af sin tante, som havde gjort alt for at få forbindelsen i stand. Ring var nemlig et godt parti. Han ejede en del formue, sad i gode forretninger og var kommet i en sådan alder. Et stort fortrin i tantens øjne. Han var juridisk kandidat, men var gået over til handel og drev nu agentur og kommissionshandel efter stor målestok. Desuden hørte han til en respektabel familie og havde til trods for sin skaldpande og sin ansats til fødme et ret behageligt ydre. Efter brylluppet var det imidlertid foregået en påfaldende forandring med fru Ring. Hun blev stille og sky og så slet ikke glad ud mere. Hendes øjne, som havde været så blanke og skinnede så livsmodige, blev matte og rødkantede, fordi hun om morgenen, når hendes mand drak sin kaffe i spisestuen, han var altid tidlig på færre, lå næsegrus på sin hovedpude og græd. Udover dette ses det også, at Konstance når at leve i 2 ulykkelige ægteskaber, mens Amalie Skram når at blive skilt 2 gange. Romanen finder sted i Christiania i Norge, og i denne by begyndte Amalie Skram, som tidligere nævnt, at skrive. Flere miljøtræk og den kendskab til miljøet, som romanen afspejler, er derfor også en del af Amalie Skrams egen kendskab til området. Den selvoplevethed, der gør sig gældende bogen ud, er også et godt belæg for at kunne analysere Konstance Ring med henblik på den biografiske metode. Jeg har lavet et rollespil, der viser en meget karakteristisk scene for romanen. Denne scene viser både synet på ægteskab og religion i denne tid, hvor Konstance vil skilles fra sin mand Edvard Ring, og hun vælger at opsøge en præst. Dette viser, at man så præster som åndelige ledere, der kunne guide en, når man mistede fodfæstet. At præsten prøver at tale hende fra at begå skilsmisse viser, hvordan synet på ægteskab sås gennem religion. Det var nemlig Gud, der sammenførte mennesket i ægteskab, og det skulle ikke brydes. Scenen viser også, at Konstance var utraditionel, i det hun grundet utroskab vil skilles. Utroskab er et problem, som andre hustruer på denne tid ser sig i orden ved, og derfor er hendes ønske om utroskab også nytænkende. Jeg er kommet for at sige dem, at jeg vil skilles fra min mand. Nej, fru, sig ikke det. Jeg vil ikke høre det for meget godt. Jo, det er min faste urokkelige vilje. Vi vil gerne så god at sige mig, hvorledes I kan bære mig ad. Først må jeg høre, hvilke grunde de har. Og dernæst er det min pligt som sjælesyger og medmenneske. Selvfølgelig også medføre, at min stilling som kirkelig embedsmand er formalt dem til at afstå fra deres forhaven. Men det vil være dels frugtesløse, pastor. Ingen menneskemagt kan få mig fra det. Men hvad mennesker ikke formår, det kan dog måske han som i jorden til himlens herre. Ikke sandt, fru? De vil ønske at ikke stå ham. Jeg ønsker at skilles fra min mand. Og hvem og hvad, der indsætter sig imod det. Husk, at der står skrevet. Jeg er ligeglad med, hvad der står skrevet! Det mener det jo ikke, fru.
strider ikke mod Guds bud. Jo, fru. Eller hvorledes vil de kunne slippe fra et ord som dette? Hvad Gud har sammenført, skal menneskene ikke adskille. Men det vil da ikke sige, at Gud som sammenfører alle ægtefolk. De slider af tidens vantro. Der er 3 gennemgående temaer i Constance Ring. Det første er religion. Her er der fokus på forholdet i ægteskabet i forhold til religion. På side 56 diskuteres religion til et middagsselskab, hvorved ægteskabet også er op at vende som en religiøs institution. Derudover er sædelighedsfejden også et gennemgående tema. Det er nemlig i orden for en mand at være utro og gøre en kvinde gravid, og der skal kvinden stadig ære deres ægteskab. Dette ses gennem en samtale på side 112, som Constance har med sin tante. Men hvis en kvinde taler med for mange til et middagsselskab, så ærer hun ikke sin mand nok. Dette ses gennem de samtaler, Constance har med sin mor, fru Blom, da hun er på besøg. Endnu et tema er ægteskabet. På side 56, der siger Ring, at ægteskabet bare er en institution. Derudover er der samtale mellem Constance og præsten, som vi også opførte som et rollespil. Denne ses på side 106, og den viser tydeligt ægteskabet og synet herpå fra Constance, en nytænkende kvindes synspunkt. Vi kan starte med at perspektivere til Et dukkehjem af Henrik Ibsen. Constance Ring er skrevet af en kvinde, og den er realistisk i det kvinden ved, at hun ikke bare kan forlade ægteskabet, for hvad skal hun da leve af? Forfatteren Henrik Ibsen skrev derimod Et dukkehjem, hvor kvinden Nora løsriver sig for sin mand. Dette stykke er skrevet af en mand, og i Constance Ring ligger der en klar latterliggørelse af denne mulighed, da det ikke blot er muligt at forlade sin mand og leve alene. I Constance Ring hører vi om, hvordan Constance må fortsætte sit liv og endelig gifte sig igen for at overleve i samfundet. I Et dukkehjem hører vi blot, at Nora løsriver sig, der tages ikke hensyn for følgelsen heraf. Derudover kan vi perspektivere til andre af Amalie Skrams bøger, der både fokuserer på sædelighedsfejden, ægteskabet fra kvindens synspunkt og et træk fra Skrams eget privatliv. Dette er bøger som for eksempel Professor Hieronymus, der også er selvbiografisk. Constance Ring har flere træk fra impressionismen. Romanen er skrevet med den behavioristiske fortæller, der går efter begrebet don't tell it, show it. Dette ses blandt andet ved, at der er meget indre monolog, handlinger og dialog, og dette bruges til at karakterisere personerne. I stedet for bare at beskrive personerne direkte, formår Amalie Skram nemlig at definere personerne ved at beskrive den måde, de agerer og tænker på. Samtidig er forfatteren objektiv. Hun formår at lade livet moralisere selv. Det er også essentielt, at problemer sættes under debat. Dette ses blandt andet ved forholdet mellem kønnene, hvor der lægges vægt på forskelsbehandlingen af kvinder og mænd i ægteskab. Skram udviser tydelig foragt overfor, at mænd får lov at være utro, mens kvinderne stadig forventes at være tro og loyale og forblive i deres ægteskab. Der er altså et klart fokus på sædelighedsfejden. Derudover er synet og forholdet til religionen også op at vende. Blandt andet afholdes der et middagsselskab på side 56, hvor der udvises foragt over for Gud og det hellige ægteskab.